lige rigtig galle humør. Herinde så har vi The Glitter Girls, så kan sådan se luften, hvor meget der tjener. Det er meget godt, der er lige nogen, der har gjort det. Prøv at se mit hår. Se, jeg bliver sådan i TikTok. Wow. Herude, der har vi badeværelse, hvor pigerne de er i gang med at smukke sig lidt. Yeah. Her har vi alt det her. Shine bright. Man kan se shine bright. Den har vej. Wow. Men må lige se. Så vi er cirka stiv. Ja, vi er cirka 10 minutter fra at køre. Jeg har også men Maja, Ida, Maja, Ida, må jeg også nu? Ja. Maja, Ida kører nu, fordi vi skal køre to på en cykel, så det går lidt langsomt. Og så Maja. Kom her, Agnes. Her har min bedste veninde. Og vi er... Okay, skal lige give sådan en intro? Ja. Så status er, at lige nu så er det, at vi har gala i dag. Og så er det, at vi skal til gala nu. Vores sidste gala. Og vi har lige været hjemme hos Kier, og vi skal også hjem til Kier efter at afslutte det hele. You know? Det bliver super. Og lige nu så er det, at vi mangler nogen, fordi der er nogen, der er blevet så for stive. Jeg har lige afleveret vores tasker her. Jeg har lige afleveret alle ting her. Man kan ikke se noget. Vi kom ind. Woo! Endda gør der rope now. By the way, det her kommer på YouTube, så ja. Det håber vi er okay med. Så. Hey, nu er vi inde i vores store gallalokale, hvor man kan få slushy. Ja, der er båd, og her kan man også holde party. Og der er Det her er Der er 40 minutter tilbage, og så skal vi bare hjem til Kjær.
Ja. Hey guys, gala er done nu, og vi er... best night ever. Men vi mistede Andrea på vej ind, og så vi har alle sammen. Og nu er vi på vej til after party. Okay. Vi ville gerne bryde ind i Oxford Have fælleshus for at holde party. Der var sgu ikke lige stemning for resten af festen. Nej, og de holder møde eller sådan noget derinde. Afslutning på gala. Det var sådan, at jeg skulle løbe.